Kære forældre, jeg skal lige reklamere for et arrangement, vi har her på skolen den 5. maj. Der vil sundhedschef Poul Lundgaard Bak komme og fortælle os noget om sin filosofi om, hvordan vi gør børn mere robuste i en turbulent hverdag. Poul Lundgaard Bak er også læge, og han ved en masse om den menneskelige hjerne. Hans filosofi er, at børn er forskellige. Nogle ser ud til at kunne klare det meste selv, og andre børn skal have grundig vejledning og hjælp. Hvordan støtter vi så bedst vores børn i at blive robuste, så de kan klare selv små og store udfordringer, som de møder i livet? Det vil Poul Lundgaard Bak komme og give et bud på. I forlængelse af arrangementet, der inviterer skolebestyrelsen til dialogmøde, så I kan få lov at komme i byen fra kl. 17 til kl. 21-21.30 den aften. Sæt kryds i kalenderen nu. Tak.